Det er endelig blevet tid til at smage på mine egg flights, og jeg har lavet 6 forskellige. Jeg tænker, vi starter med den her med flødeost, laks og kapers. Det lyder vildt lækkert, synes jeg. Jeg synes virkelig, at laks og æg kan noget sammen. Det giver også lidt med den der flødeost, men det er seriøst så lækkert med det der kapers. Så havde jeg faktisk ikke troet, at det ville være et godt match, men jeg kan ret godt lide den der. Så går vi videre til den med mayo, feta og oliven. En 7 ud af 10, det havde jeg ikke regnet med, men den er ret god. Så går vi videre til den med mayo, tomat og balsamico. Oh my goodness. Den her mangler en del salt, så jeg tror faktisk, den får en 4 ud af 10. Jeg har heller ikke saltet nogen af dem, det ved jeg ikke, det glemte jeg bare. Så er det blevet tid til den med avocado, chili mayo, sesam og syltet rødløg. Den er jeg spændt på. Den får en 8 ud af 10. Den er virkelig god, synes jeg. Det er min favorit indtil videre. Så er vi nået til den med soltørret tomat, buldak mayo og mayo. Exciting. Den synes jeg smager mega godt. Jeg tror, den får en 7 ud af 10, fordi den er a little too spicy for mig. Så har vi den her med confraice dressing, agurk og